Kukuk! For fanden da? Hej, velkommen til dag. I dag der skal jeg simpelthen lave noget mega, mega sindssygt. Og vi har en lille bitte smule travlt. Det bliver mørkt lige om lidt. Jeg skal simpelthen udspionere Anton en hel dag, uden han lægger mærke til mig. Så jeg skal gemme mig. Jeg skal gemme mig jo. Woo! Så vi skal være stille. Jeg må ikke opdage, at jeg udspionerer ham. Lige nu er han oppe i sin lejlighed. I kan alligevel se mig her. Hej. Hej. Hej, rolig. Jeg skal komme ind i Antons lejlighed, uden han lægger mærke til, at jeg er der. Og den eneste måde, jeg kan komme ind i hans lejlighed, uden han opdager, at jeg kommer ind, er, at en af mine venner skal hjem hos Anton. Så min kammerat Victor, han skal hjem hos Anton, så mens han hopper derind, hopper jeg også derind og gemmer mig. Tror du, det bliver grineren? Tror du, det bliver sjovt at se, hvad Anton laver? Vi har også til at slette lidt frække, hvor jeg har sagt til Victor, at han skal prøve at spørge Anton om nogle ting om mig, for at vi ser, hvad mener Anton i virkeligheden om mig, ikke Anton? Så rolig, Anton. Rolig, Anton. Men det finder vi ud af nu. I dag vil jeg opdage alle Antons hemmeligheder. Hvad gemmer Anton i sin lejlighed? Og hader han mig virkelig? Jeg skal lige sige, at Morten har også lavet en video, hvor han udspionerer sin søster. Så thumbs up til Morten. Jeg tror, det bliver lidt svært med kamera hos Anton. So this gonna be dangerous. Vi har skrevet en hemmelig kode til Anton. Woo! Jeg skal til ham. Hvis du råber skinkemad klokken 18, vinder du en frokost. Så må vi se, om du forstår den, Anton. Er du med på sådan en lille en? Skal jeg sende bevis til dig? Skriver han. Den svarer vi ikke på. Dumme bonini. Det kan også bare være en citron. Amen! Og vel? Hej! Hej, Emilie! Amen! Skal du med at prank Anton? Kom bare! Bare, at han skal ind hans søster på et tidspunkt. Det er perfekt, så jeg er bare i lejligheden imens. Jeg skriver lige, at jeg prøver at finde en parkeringsplads. Vi er klar til at fuck dig op, 20. Er vi enige om, bro? Anton kommer ikke til at opdage mig, fordi han er så dum. Ja. Kigger, hvad der står her. Murmester Anton. Vidste du det? Er Anton blevet murmester? Og Anton, han er så... Forvirret. Aner ikke, om jeg er trykket. Og du er også klar til lejligheden? Yes. Vi skal op i lejligheden nu. Jeg glæder mig sygt meget, at vi lige går ned ad en sidegade, hvor Anton ikke kan se os. Ja. Okay, det er ikke, hvad der sker. Vi går op i Antons opgang. Går jeg med, uden at se mig, fordi han kan ikke se mig der. Og så går jeg længere op, helt øverst på trappen. Sætter mig der og venter. Skriver du lige pludselig, at du kommer ud fra Antons lejlighed. Bare lige åbner den lidt, så jeg kan hoppe ind. Ja. Sådan at jeg tror, jeg tabte mine nøgler i opgangen. Ja, og så går du ud og kigger. Så lad os komme afsted derhen. Gud væk! Okay, vi har lige tænkt igennem, og det vi gør er, Victor hopper ikke bare ud og siger, at han glemmer nøglerne. De hopper alle sammen ned. Jeg kan hoppe ind i lejligheden, så hopper jeg ind og finder et ordentligt gemmested. Er der et skab inde i stuen egentlig? Oh bro. Du skal lige høre, hvis han siger noget. Hvis du råber skinkemad klokken 18, så får han en frokost. Yes. Okay. Toren. Han lukker bare op. Jeg gemmer mig bare lige hernede. Toren. Jeg gemmer mig hernede. Der er lukket. Fuck. Jeg er nødt til at tale lavt, men problemet er... Jeg skal faktisk ind og tisse nu, kan jeg mærke lidt. Men jeg skynder mig at vågne på, så de ikke ser mig. Så sidder bare jeg og venter på, at jeg kan komme ind i lejligheden. Jeg skal bare lige, de skal vente. Så sidder jeg bare her. Det er jo meget fint. Du lukker der. Vi er inde, okay. Jeg skal finde ud af, hvor jeg kan gemme mig. Tony, jeg udspionerer din nar, mand. Oh. Jeg er her. Okay, skabet kan jeg ikke. Der er lidt for min ting. Okay, der går nok lidt. Kan man ikke? Okay, jeg kan fucking ikke. Det er ikke lige særlig gennemtænkt. Okay, jeg sidder for hjørnet af vasket. Så må jeg sidde herovre. Okay, jeg sidder her ved vasketøjet. Giv mig. Det er nøjeren. Skriv det til Victor, giv mig. Jeg ved ikke, om jeg skal give mig et chok, eller hvad jeg skal. Okay, det her det bliver sygt. Jeg har sagt til Victor, at han skal sige, at de skal begynde at bagtale mig, så vi ser, hvad Anton synes om mig. Anton, forstår du? Og jeg kan allerede mærke, at jeg får det lidt varmt her. Men det bliver fedt. Nu venter vi bare på, at de kommer herop. Det er sådan, der krænker døde også. Ja. Det er bare lidt dårligt til at være.
Og der kommer bare sådan en kvinde med en vogn, hun bliver nødt til at holde op og vente, fordi Albert skulle have et Instagram-billede. What the fuck? Jeg er virkelig sådan... Hvad hedder det? Jeg tror, min mor kommer ned og skriver mig bilen, og så skal jeg køre hen til den, så skal jeg til den igen. Ja. Så jeg tror, jeg... Nej, vi laver nogle snacks. Ja, vi laver bare i bordet. Jeg ved det ikke, for jeg har lyst til sådan noget... skinke. Åh, ej, fuck. Hvad laver du? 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 Tony! Hvad fuck? Hvor langt har du været? Jeg har gemt mig op i 3 timer! Nej, du har ikke! Jo, jeg har! Du har ikke kunnet komme ind, jo! Jo, jeg har! Hvad har du kunnet komme ind? Din far! Nej, så har du været her i lang tid! Ja! Jeg sidder derovre kort, jo, Tony! Nej! Nej, Abel! Min far har ikke været derind! Jeg har ligget her i fucking lang tid at se film! Ja! Bliver du ikke bange? Hvis du kæmper, Abel! Nej, du har ikke... Du har ikke slukket kameraet! Jamen, Tony, har jeg! Jamen, der står du! Nå, hvad er jeg? Hvis du ikke kæmper! Hvorfor? Nej, du har ikke. Fuck, idiot, du har ikke. Nej, du har ikke. Jeg har det på kamera. Du er syg i hovedet, mand. Ej, du er syg i hovedet. Nej, du har ikke. Ej, bror, har du brugt ind? Jeg forstår det ikke, Tony. Nej, Abel, lad være. Er du sur over det, hva'? Jeg spørger min far nu. Vil du have, at jeg spørger min far? Eller vil du ikke have, at jeg spørger min far? Okay, det var vigtigt at lukke mig ind. Okay, fordi min far, han vil være sådan, at fuck laver alt op i lejligheden, hvis han ikke kommer ind. Shit, mand. Hvad er det nøgen? Jamen nu er det ikke så nøgen mere, for nu ved jeg, at du ikke har været hele tiden. Hvad har du lavet? Nej, men jeg har bare været nøgen og gået under de lejligheder og sådan noget, hvis du bare filmede mig. Twenty! Det var fucking nede det, der du sagde om mig. Hvad for noget? Jeg har ikke sagt noget. Jamen vi har det på kamera, I ved det. Han skal ikke. Så derfor den her fucking trøje faldet ned, eller hvad? Ja, hvorfor gik du herover og kiggede? Fordi jeg synes, det var underligt, du stod så mærkeligt. Det her ned, hvorfor har du flyttet så mange ting ned? Og det ligger et håndklæde her, hvad laver du? Synes, det er meget mærkeligt, at du laver sådan noget der. Lidt syg i hovedet, faktisk. Hvorfor? Faktisk en lille smule syg i hovedet. Meget lille smule syg i hovedet. Hvorfor er jeg syg i hovedet? Fordi du brød ind i min lejlighed, uden at spørge mig om det. Du krænker basically mit privatliv. Hvad har du? Hold op. Hvad laver du også, Victor? Hvorfor bare tager du mig? Fordi du er en idiot. Det er dårligt, at du brød ind i hele lejligheden, ikke? Det gør jeg ikke, hvis det er aldrig brød. Du er bange. Jeg synes bare, det er for meget, altså. Det er sådan, det er faktisk ikke så fedt egentlig, det er sådan overhovedet. Men Twenty, jeg har jo tænkt mig at lave den der serie med andre YouTubere. Kan du det her en serie, både ind i folks hus, eller hvad? Ja. Hvad er konceptet? Det er udspionerer, uden I ved det. Morten har også lavet det. Jeg var også gerne som skinke. Bro, du glemte at sige en ting. Skinkemad! Morten! Nej, jeg sagde faktisk, hvad hedder det, men du var ikke heroppe. Nej, det sagde jeg. Ja. Hørte du Anton sige skinkemad? Nej. Så udspionerer vi Anton, uden han ved det. I bilen? Jeg ved det. Nej. Hvor kan vi hen, Twenty? Vi var bare ude hen med den dag. Jeg var ret stresset, at du gjorde det der, fordi der har sådan virkelig mange planer. Vi har snakket med Anton, og han har grædt og været lidt ked af det, men nu er han god igen. Det er bare været stresset. Vi har også fundet med Anton, så chiller vi bare, fordi det er også for mærkeligt at gå udspivet i dig hele dag. Så nu hygger vi meget. Hvad skal vi spise? Carbonara, tror jeg. Men vi gør det igen senere. Det er da godt nok stor, den der hest. Da vi kom ud til Tillys Rideskole, må man klappe den på røven. Og kan man røre den der? Den kan ikke bide, vel? Jo. Kan den? Ja. Den dræber dig, hvis du rører den. Mener du det? Ja. Anton! Ninja er her! What up, bro? Var det godt at være ude og ride, Tille? Undervis. Jeg vil gerne ud og ride en hest den dag. Du kan få en undervisningstime med mig. Kunne det ikke være sjovt, hvis jeg redde med din søster, Twenty? Jo. Ej, det skal vi. Det laver vi i video med det. Det kunne være så frækt. Halløj! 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 Det er også meget hyggeligere, at jeg får lov at være her i stedet for at sidde der. Nej, du står bare i vejen i. Skal jeg hoppe ind og sætte mig igen? Ja, tak. Ja. Okay. Skrrr! Twenty, vil du med og bare lige se stedet, hvor jeg sad? Jeg har stået og vasket tøj hele dagen, og så har du bare været det hele på gulvet. Dumme mig. Prøv at se, hvis jeg stadig har siddet hernede. Du kunne godt nok være kedelig, hva'? Det er ikke ligesom dengang i Brøndshusø. Så skal jeg vaske noget tøj, så er det Anton. Vi slikker lige lidt på Antons tøj. Prøv at du kører rundt med et slik i bilen, lige for til underbuks. 40 år, så sidder du i fængsel. Så har jeg altså hørt nogle små unge på en skole, der kommer over og siger altså inviterer du mig bare ind i hans bil og sådan noget der, giver mig slik og sådan noget. Jeg har aldrig inviteret børn med i min bil. Soulja Boy! Soulja Boy! Ja, ja. With the devil! Oh! Okay!
Det er halal. Ost. Hvad laver du? Vi sætter halls. Har bare en halls. Nå? Det synes jeg smager godt. Hvad laver du? Anton med langt hår, det kan vi godt lide. Det er jo 2 års forskel. Det er Anton 18 år. Hvad er der egentlig blevet af ham der? Jeg kan ikke huske, hvem han er. Han er blevet Amish, jo. Bro! Altså, jeg har jo lige fået lavet denne her, ikke? En slange. Slangen her. Albert, du skal sidde der. Stiller jeg dem nogle spørgsmål. Tror det dem selv, så tager de en tår i deres drink. Okay. Hvem har den fedeste tøjstil? Der har I mistet et point. Det gælder om at arbejde sammen, venner. Fanny, hvem synes du har den fedeste tøjstil? Nej, 100%. Hvem har den flotteste frisyr? Hvem når bedst mad? Ja, det gør 20. 20 laver faktisk rigtig god krydderet. Hvem tager oftest på McDonald's? Hvorfor? Hvad? Hvad? Er du ikke tager så meget mere på McDonald's end mig? Nej, jeg gør ikke. Du tager på McDonald's hver dag, mand. Nej, jeg gør ikke. Må jeg ikke bare gå over og hælde cola ned i Victor Sunderbund? Jo. Det er rigtig god mad! I'm sorry, Victor. Hvis du gør, lader du ikke modslutte det. 20, han havde vores guldtubenpris for Novo Plego herhjemme. Jeg havde det som det eneste tilbage. Ja. Så hvis jeg køber et bord til dig, de her bord, så får jeg guldtubenprisen. Ordentligt, den står hos dig. Det er stadig min pris. Ja, men den er hos mig. Bare vent til, at jeg laver en prank, hvor jeg sætter alle dine buketter, mand. Hvis du gør det, jeg smelter dem om, mand. Nej, herinde er der uhyggeligt. Så er der mad, drengene. Og tøser. Hvorfor lægger du den ud, eller? Er der noget, jeg skal klippe ud, du har sagt? Åh, meget. Ja, jeg var faktisk heller ikke med i videoen. Jamen, så er der ikke nogen video, jo. Hvem var det? Er vi klar? Jeg elsker den mad. Du må godt gå nu. Nå? 20, det er blevet sent, Jeg hopper. Må jeg lige spørge noget? Må jeg sove her, hvis det er? Altså, du bor basically 10 minutter herfra. Men du må gerne sove. Så skal jeg nok lade være med at bryde det i din lejlighed igen. Jeg er blevet lidt træt. De andre er smuttet. Det er sent, prøv at jeg siger tusind tak, fordi I så med. Vi fik lavet noget grineren. Du synes jo ikke, det var sjovt. Husk, hvis I finder ham der, så skriv, giv det et like, og så subscribe, og så får vi lavet flere videoer, det bliver griner, når vi ses. Godnat, bye. Godnat, farvel, sov godt, eller hvad siger du? Godnat, og have det godt. Farvel, vi ses, hey.